Hej guys, jeg sidder lige nu i lufthavn, og vi skal lige have noget mad, inden vi hopper i flyet hjem til Danmark. Så ja, vi får lidt McDonald's med Louis. Hvis I ikke ved, hvem Louis er, så kig på den første video, eller så får I ham at se på et tidspunkt af videoerne. Så jeg håber, I like og subscribe alle de videoer, jeg laver. Jeg er lidt ny til det her, så don't judge. Ja. Jeg glæder mig så meget til at være sammen med jer, guys. Ja. Og I skal huske at like og subscribe. Og hvis I sidder nok, så kan I godt lave nogle, nogle emojis nede i, det der, hvor man kan skrive ting. Ja. Bye.